Jeg har hermed fornøjelsen af at byde jer velkommen ind i Ressourcedetektivens univers. Ressourcedetektiven arbejder med begrebet anerkendelse, og det er jo fantastisk at arbejde med anerkendelse. Fantastisk at se, hvilken udvikling børn, mennesker i det hele taget gennemgår, positiv udvikling gennemgår, når det er, vi tager fat i ressourcedetektiven. Ressourcedetektiven arbejder ud fra anerkendelsens principper, og anerkendelsens principper, det er at sige, at der er noget værdifuldt, og der er ressourcer i alle mennesker, også i jeres børn. Når jeg pointerer det lidt på den måde, så er det fordi, jeg oplever meget, meget ofte, at mange forældre tror, at børn faktisk ikke kan noget, men børn kan en hel masse ting. Det at arbejde med anerkendelse, eller at have anerkendelse som et afsæt, som et værdisæt, kan man sige, betyder også, at vi finder ud af, at alle tanker, alle følelser, al kommunikation giver mening for den, der kommunikerer det ud. Og det betyder jo, at vi indimellem er nødt til at stille os spørgsmålet, hvad er det, der gør? Hvad er det, der gør, at mit barn siger? Hvad er det, der gør, at mit barn gør, eksempelvis? Hvad er det lige nu, mit barn vil fortælle mig? Det, der også er vigtigt, når det er, at vi gerne vil arbejde med anerkendelse omkring vores børn, det er ligesom at prøve at sætte os i vores børns sted. Hvad er det, der foregår inde i vores børn? Hvordan er det, vores børn ser verden? Og den måde, vi kan finde ud af det på, det er igen ved at stille HV-spørgsmålene. Lad være med at fortælle vores børn, hvordan verden ser ud, men giv dem en mulighed for selv at danne sig et overblik over, danne sig et indtryk af, hvordan verden ser ud, og få lov til selv at formidle og fortælle omkring, hvordan de oplever verden. Så er en af de meget vigtige grundpiller i anerkendelse også, at alle er gode til noget. Alle er gode til et eller andet. Og det er her, hvor jeg gerne sådan lige vil introducere begrebet fejlfinder til jer også. Fordi jeg oplever, at vi er rigtig gode til som forældre og som fagpersoner i det hele taget, at gå ind og kigge på det, der ikke virker. Og jeg vil egentlig meget gerne, jeg kan mærke, at jeg lige skal tegne en tegning til jer lige nu her. Hvis vi nu forestiller os, at vi har et glas, og så kan vi spørge os selv, er det halvfuld, eller er det halvtom? Og der er jo verden til forskel på, om vi ser det her glas halvfuld eller halvtom. Lad os nu forestille os, at det her det er et barn. Ser vi barnet halvfuld, eller ser vi det halvtom? Og forestil jer at være barn og blive betragtet som en, der er halvtom. Og modsat blive betragtet som en, der er halvfuld. Sådan, ja, ikke at være halvberuset, vel, men at være halvfuld. Fejlfinderen kigger herop. Ressourcedetektiven kigger herop, eller kigger hernede. Fejlfinderen udvikler rent faktisk børn, der hele tiden finder fejl ved sig selv, som ikke tror på sig selv. Ressourcedetektiven udvikler børn, der finder det, der virker i sig selv, og som dermed også udvikler det at tro på sig selv. Selvtillid og selvværd. Så ressourcedetektiven siger, at der er noget værdifyldt i alle mennesker. Alle mennesker er gode til noget. Ressourcedetektiven siger også, at andres tanker, udsagn, følelser og kommunikation giver mening for den, der kommunikerer det ud. Det her, det var et indblik i ressourcedetektivens univers.